I sidste episode af Rejsetossernes eventyr var vi på Magnetic Island med vores cykler. I den her episode giver vi et lille overblik over, hvad der skete i ugerne efter på vej op mod Cairns. Først gik turen højt op i Geringon National Park. Så er vi ved Wallerman Falls, Australiens stejligste fritfald-vandfald, hvor vandet flyver afsted. Herfra tog vi videre til Mission Beach for at spotte en kasuar. Kan du gætte en lort? Men alt vi fandt var dens kølle, og så måtte vi jo tage billede af den. Derefter nød vi et par timer på stranden, inden vi fortsatte vores roadtrip via Australiens smukkeste omvej, Athertons Tablelands. Her var vores første stop indgangen til Padronella Park, et slot, som den spanske immigrant José Padronella byggede i 1935 til hans elskede Margarita. Men vi havde ikke råd til at gå ind og se nærmere. Til gengæld var det her, vi så vores første advarselsskilt om de farlige krokodiller, der lever overalt, hvor der er vand, næsten oppe i det nordlige Queensland. På vores videre færd blev vi flere gange holdt tilbage af tog fuld af sukkerrør, men alle andre stops var ved smukke vandløb og vandfald med mulighed for at bade uden krokodiller. Vi er inde i regnskoven. Her er der bare flot. Så kom vi til Cairns, hvor Mads fik flowridet en hel masse. Det vil sige, han surfede på en kunstig bølge og havde det rigtig sjovt. Hvad angår mig selv, ja, så var jeg nødt til at forlade Cairns og tage til vinterkolde Victoria for at arbejde på en gulerodsfarm for mit second year working holiday visa. Så mens Mads havde en fest i Cairns, hang ud med gode venner på Castaways Backpacker Hostel, So much food! og tog på vandretur og til festival med kunst og kultur og koncerter, gik jeg bare på arbejde hver dag og pakkede gulerødder dagen lang i en spøgelsesby, der bedst kan beskrives som jordens røvhul. Der var engang, man kunne få Coca-Cola derinde, og herover var det ikke engang muligt at få repareret sin bil. Men det er slut nu. Skulle man lige trænge til en ny frisure, så er det altså heller ikke i Naya West, man skal tage til. Der er stadigvæk liv i gaden, se. Der er en bil, og der er rent faktisk levende mennesker. Men så kom dagen endelig, hvor jeg havde mit second year visa i hus. Så jeg tog tilbage til Cairns, hvor Mads nu var blevet hyret til at deltage i verdensmesterskabet i cross country og downhill. Altså som cykelmekaniker for det newzealandske team. Vi har nu lagt over 1000 km til, siden sidst vi fortalte, hvor langt vi var nået, så vi har lang vej igen, hvis vi skal hele Australien rundt. I næste episode af Rejsetossernes eventyr bliver vi dog i området. I Cairns tog Mads sig nemlig også en tjans som flyttemand for 4 dage, og betalingen var et open water paddy kursus. Se hvordan det går med at dykke, og om det går i The Great Barrier Reef, når vi vender tilbage. Og husk at like og subscribe, følg Rejsetosserne på Instagram og på rejsetosser.dk.